Hej folkens, velkommen til film nummer 3. Handler der om at mixe vokalen. Hvis du har observeret de ting, vi har snakket om i den foregående video, så er jeg ret sikker på, at du sidder med et ret stærkt produkt lige nu. Du har sørget for, at akustikken er i orden, du har valgt den rigtige mikrofon til det rigtige rum, til den rigtige genre, og du har sørget for at overholde afstanden, knytnæve, popfilter, knytnæve. Og så burde du faktisk være rimelig godt på vej. Du har lige redigeret det. Måske har du kigget lidt på åndedrag, snavs, alt sådan noget, der er imellem dine vokalfraser. Nu er du parat til at mixe. Yes, sir. Det, jeg gerne vil vise dig nu, det er grunden til, at jeg optog den der kondensatormikrofon ind igennem min eksterne preamp, som var rør og som var en kompressor, og så på vej ind. Og det er fordi, nu skal vi prøve at lave en A. Starter med en helt iskold A-B-sammenligning imellem den lead-vokal, vi lige har lavet, og så min 4033 igennem kompressor, det ene og det andet. Prøv lige at kigge med herover i Logic. Herover der er det sådan, at den 4033, som vi klippede os til, den ligger her. Lad os lige med det samme. Upsie. Jeg synes, jeg har lært, hvordan fanden er det nu? Er sådan her? Nej, det er det ikke. Sådan her. Yes. Jeg har nemlig lært at sætte Apple-logoet ind. Så alle jer Windows fuckboys, I kan fise af med jer, kan I? Sådan der. De to spor, der nu er Apple LV4033 konsol. Lad os bare kalde den for 4033 plus Apollo. Det er Apollo preampen. Der er ikke noget galt i. Vi har lige puttet en lille pit correction på. Men bare for at holde det helt simpelt, så gør vi nu det. Jeg har sat lidt rumklang op, og jeg har sat lidt delay op. Så nu prøver vi lige en gang. Det samme gør jeg på den vokal, som har været igennem rør og outboard compressor og alt sådan noget. Compressor? Kompressor. Ja, lige præcis. Og så prøver jeg lige at tage en tur, hvor jeg lige spiller nummeret en gang. Og så prøver vi lige at se, hvad der sker, når man går fra den ene til den anden. Det første, jeg gør, det er, at forsøge lige at få lidt rumklang på den der, som er optaget igennem lydkortet, altså ikke den dyre fil. I think it's time we stop. I think we've had enough. I wanna make it to the we gon' make it to the top. I think we've had enough. I think we've got to stop. Bum. Så muter jeg den, så gør jeg det samme med, før, altså med den dyre fil, ikke? Had enough, we've got to make it stop. I wanna make it clear that we're gonna make it to the top. I think we've had enough, we've got to make it stop. God. I think it's time we stop. I've got to make it. Åh, vil du skrue ned? I think we've had enough. I think we've had enough. I wanna make it clear that we're gonna make it. Det, du skal lytte efter nu, det er, du skal lytte efter, hvad der sker, når man hælder en kilde igennem en rør-preamp ind i en kompressor. Fordi der er simpelthen forskel på, hvordan det ligger sig i mixet. Læg mærke til den ene lydkort, ingen kompression, ingenting overhovedet. Den der hedder 4033 plus Apollo. Når jeg muter den anden, vi starter med at høre den uprocesserede, kan man sige. I think it's time we stop. I think we've had enough. I wanna make it. Man kan næsten også se på waveformen, at det er frem og tilbage. Den kommer imod, og så forsvinder den, så kommer den imod, og så forsvinder den. Og sådan noget. Rumklang er også lige pludselig, så bliver den høj, så bliver den lav. Alle sådan nogle ting der. Prøv lige at lægge mærke til, hvad der sker, når jeg skifter imellem de to. Upsie. I think it's had enough. We've got to make it stop. I wanna make it to the, we gonna make it to the top. I think we've had enough. I think to make it stop. Alt andet lige. Det ville også være underligt, hvis man ikke kunne høre en forskel, ikke? Sådan er det jo. Okay, så lad os lige kigge på first case scenario. Vi har ikke en dyr preamp. Jeg skruer ned for den. Vi ruller med den i gåseøjne almindelig direkte af lydkortet. Godt. Nu har jeg smækket noget rumklang på. Jeg elsker de her plug-in. Jeg sætter lige autotuneren på igen. Så prøver jeg lige at vise jer noget. Jeg kan nemlig godt lide det her firma. Og det kan jeg, fordi de giver mig tre gratis ting, jeg kan bruge. Og gratis, det er en god pris. Jeg er fra Vestjylland.
Jeg kan godt lide gratis. Det er sådan en pris, jeg kan forstå, ikke? Specielt til at mixe en vokal er det simpelthen fantastisk. Kæden, jeg plejer at bruge, det er som regel en eller anden form for EQ ind i en eller anden form for kompressor, og så er det en eller anden form for dynamisk EQ, hvis der nu skulle være et eller andet, der lige er stukket af. Et eller andet, ikke? Først jeg gør, det er at rulle bunden af for at høre, hvad jeg kan slippe afsted med. I think it's time we stop. I think we've had enough. I wanna make it clear, we gon' make it to the top. I think we've had enough. I think we've got to stop. Sig mig gang, Claus, hvordan kan det være, at man ikke kan høre, at du ruller højere op med low-cuttet, end de kloge har sagt til mig, at jeg må gøre? Det er jeg glad for, at du spørger om, og det er fordi, folk er fulde af fucking bullshit. Det handler kun om, hvad du kan høre i mixet. Der er ingen, der nogensinde kommer til at trykke solo på den der, så du ruller nøjagtigt lige så meget bund af, som du føler, der er behov for. I think it's time we stop. I think we've had enough. I wanna make it clear that we gon' make it to the top. Allerede der kan jeg godt høre, lad mig da få noget. I think it's time we stop. Lad mig få noget distortion, ikke distortion, lad mig få noget drive på. Den her preamp EQ saturation, der er i det her, det lyder mega godt. Jeg går i gang med at lede efter noget mellemtone, se om jeg kan fjerne det, jeg ikke kan lide før. I think it's time we stop. I think we've had enough. I wanna make it clear that we gon' make it to the top. I think we've had enough. I think we've got to stop. Det er dejligt. Den har sådan en autoknap, som sørger for, at når jeg skruer op for noget, så skruer den ned for hele signalet. Så jeg kan hele tiden høre, hvad er det, der sker med mit signal efterhånden, som jeg begynder at dreje. Med det samme, er den færdig? Nej, men jeg ved bare, at det der med at sidde og EQ, uden at den er mere holdt fast, end den er nu, det vil sige, at jeg skal til at komprimere uden at sidde og EQ, uden at, altså, det giver ikke nogen mening, fordi noget af det, jeg hører som værende EQ, kan faktisk være kompression. Så lad os da gå i gang med at komprimere. Det er den blå fætter, der hedder Teltikoff. It's time we stop. I think we've had enough. I wanna make it clear that we gon' make it to the top. I think we've had enough. I think we've got to stop. I think it's time we stop. I think we've had enough. I wanna make it clear that we gon' make it to the top. I think we've had enough. I think we've got. Fedt. Bum. Lynhurtigt. I think it's time we stop. I think we've had enough. I wanna make it clear that we gon' make it to the top. Se, nu har jeg fjernet nogle frekvenser. Er vi færdige? Nej, men med det samme. Nu er det også mest for, at vi ikke skal sidde hele dagen. Hvad er det, jeg gør? Læg mærke til, at jeg ikke trykker solo. Der er ikke nogen andre, der kommer til at trykke solo, så hvorfor fanden skulle jeg? Jo, hvis jeg sidder og leder efter et eller andet, som stikker af. I think it's time we stop. I think we've had enough. I wanna make it. Godt. Nu trykker jeg solo. Det gør jeg, fordi nu skal jeg til at lede efter noget. Den her EQ, jeg har her, jeg ved, jeg kommer til at bruge den som sådan noget dynamisk et eller andet sjejs. Godt. Se, det jeg gør, det er, at jeg laver alle de her til dynamisk EQ. Det vil sige, at der, hvor de er, der kommer de til at fungere som en kompressor, men kun inden for den. Hvis jeg holder Command og Shift nede, tror jeg, kan jeg så ikke lytte på en af dem? Nej, kan jeg ikke. I think it's time we stop. I think we've had enough. I wanna make it clear that we. Jeg kunne godt tænke mig, at de var lidt mere stringente. Ej, det var da fucking utroligt, altså. Recall default. Kan man ikke bare for helvede sådan der? Dum, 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 dum. Godt.
Så prøver jeg lige med en af gangen, så er det værd, at jeg kan finde ud af det. Jeg holder Command Shift nede, så kan jeg høre den frekvens, som den er på. I think it's time we stop. I think we've had enough. I wanna make it clear that we gon' make it to the top. I think we've had enough. I think we've got to stop. I think it's time we stop. I think we've had enough. I wanna make it clear that we gon' make it to the top. I think we've had enough. I think we've got to stop. Godt. Se nu. I think it's time we stop. I think we've had enough. Nu kan jeg høre et eller andet sådan omkring sådan noget 400-500, og det betyder, at for at kunne finde det, så bliver jeg nødt til at gøre Q-værdien, altså hvor bred eller hvor snæver en frekvens, jeg lytter på, den bliver nødt til at gøre smallere. I think it's time we stop. I think we've had enough. I won't. Den der kan jeg i hvert fald ikke lide. I think it's time we stop. Prøv lige at pille den ud, helt ud. I think it's time we stop. I think we've had enough. I wanna make it clear that we gon' make it to the top. I think we've had enough. I think we've got to stop. I think it's time we stop. I think we've had enough. I wanna make it clear that we gon' make it to the top. Se, i sig selv lyder det ikke sygt meget, men man kan høre, når nu jeg sidder og slår den dynamiske EQ fra og på, så sker der et eller andet. Det sidste, jeg lige vil gøre, det vil jeg gøre i tracket, og der vil jeg gerne gøre det, at jeg leder efter noget, der kunne minde om en de-esser. Det gør jeg jo så ikke, men altså lad os nu bare lade som om, jeg gør det. I think it's time we stop. I think we've had enough. I wanna make it clear that we gon' make it to the top. Og der kan man faktisk med fordel gøre det, at man laver det til en high shelf. I think it's time we stop. I think we've had enough. I wanna make it clear that we gon' make it to the top. Nu er den sådan lige for diæsset, men så går jeg tilbage, lader vokalen spille i mixet, og så den high shelf, som lige nu står og er dynamisk og som tager s'erne, den skruer jeg op for det hele på. It's time we stop. I think we've had enough. I wanna make it clear that we gon' make it to the top. I think we've had enough. I think we've got to stop. I think it's time we stop. I think we've had enough. I wanna make it clear that we. Og så bare fordi jeg er et møgsvin, så gør jeg det, at jeg tager samme approach bare i bunden. Det vil sige, nu gør jeg det i stedet for, at jeg laver en low shelf, laver den afhængig af, hvad hedder det, af de frekvenser, den lytter på, kun i bunden. Og så lad os prøve at se, om jeg kan måske bare lige styre lidt af det. I think it's time we stop. I think we've had. Og så kan man sige, at derfra så er det jo i virkeligheden, altså man kan jo godt blive ved, så hører man noget nyt, så begynder man at dreje på det. Men ideen om, at man har en EQ ind i en kompressor, det er der meget forskellige meninger om. Men jeg synes, at det letteste at styre er, at du EQ'er ind i en, en kompressor. Det er ligesom om, at kompressoren virker som en, i stedet for at det bliver en væg, så bliver det en pude. Så du gør noget ind i en pude, i stedet for at du ligesom enten ikke har nogen bagvæg, eller at der ligesom er en limiter eller et eller andet. Det er meget forskelligt. Der er også nogen, der siger, fjern de frekvenser, du ikke kan lide, komprimer, og så tilføj de frekvenser. Nu har jeg bare en rimelig hissig tilgang til EQ, så det tager noget tid for mig at lave det blødt på den måde. Det her, det er nemmere for mig, at jeg hele tiden styrer det på den måde. Man kunne jo også starte med den dynamiske EQ, og så kunne man se, om man kunne arbejde sig hen til noget, der gav bedre mening. Godt. Som sådan er vi nu egentlig ved vejs ende. I think it's time we stop. I think we've
we've had enough. I wanna make it to the, we gon' make it to the top. I think we've had enough. I think. Til sidst vil jeg bare lige sige, prøv lige en gang at høre, hvad forskellen er på, at jeg nu er begyndt at dreje på den her vokal, og så på, hvordan den lød. For lige ovenover, der har vi den rene vokal. Så det her er den rene. I think it's time we stop. I think we've had enough. I wanna make it clear that we gon' make it to the top. I think we've had enough. I think we've got to stop. Der er altid noget med, at når noget det er ukomprimeret, så bliver man nødt til at skrue op for det, og så er det højt, og så synes man, det har en eller anden form for værdi, eller det har en eller anden form for klang, man godt kan lide. Men sandheden er, hvis nu du skulle høre et helt nummer, hvor vokalen der lige pludselig springer op i hovedet, prøv at se hvordan, så vil du blive syg oven i hovedet af det. Og det gør du ikke nu. Om jeg så lige på det her lille, lynhurtige stykke tid, lige kommet til noget, der er 100% færdigt, det ved jeg måske ikke, om jeg lige synes, men sådan er det jo. Til sidst synes jeg lige, vi skal prøve at tage en tur, hvor jeg veksler imellem den, der er kørt igennem den dyre kæde, som jo ingen, processering har på. Den har ikke EQ, den har ikke noget som helst. Og så prøver jeg at skifte over til den, der er den billige, som egentlig bare er en kondensatormikrofon ned i et lydkort. Og så med efterfølgende behandling af 3 gratis plugins, som man kan få ved at gå ind på Tokyo Dawn Labs og downloade deres gratis versioner. Det er dem, jeg har brugt her. Ja, det er det. Jeg prøver lige at skifte elementen, og så lad os lige prøve at høre, hvor meget det egentlig hjælper, og hvor langt du egentlig kan komme i forhold til at give fucking 22.000 for noget, ikke? Starter med det, vi lige har lavet, altså ikke den dyre kæde. Skiftet. Tag den lige igen. Dyrekæde. I think we've had enough. We've got to make it stop. I wanna make it clear that we're gonna make it to the top. I think we've had enough. We've got to make it stop. I think it's time we stop. I think we've had enough. I wanna make it clear that we're gonna make it to the top. I think we've had enough. I think we've got to stop. Ja, se, det sjovt er, at man kan blive ved, ikke? Hvorom alting er, det her det er i hvert fald en måde. Du har din vokal, du har skåret den ud, du har redigeret den, og nu er du parat til at mixe. Du ruller under bund af, finder det, du ikke kan lide, skruer ned for det, giver det top, komprimerer det, multibåndskomprimerer det, eller dynamisk EQ-komprimerer det, som var det, jeg gjorde. Hvorom alting er, det du kan se her, det er jo i virkeligheden, at man kan komme rigtig langt. Det er 3 gratis plugins. Det er bare se at komme i gang. Og jeg håber simpelthen så meget, at det her det kommer til at sørge for, at jeg får nogle bedre filer at arbejde med. Så næste gang, du sender mig et eller andet på klaussandberg.dk, så sørg lige for, at det lyder freaking ordentligt, man! I think it's time we stop. I think we've had enough. I wanna make it clear that we're gonna make it to the top. I think we've had enough. We've got to make it stop. Take care.